Goddag, jeg hedder Palle Bo. Her får du endnu en af de klassiske telefonjokes, som jeg lavede for mange år siden. Jeg laver ikke telefonjokes mere, så du behøver ikke at spørge mig. Men jeg laver noget andet. Jeg laver en rejsepodcast, der hedder Radio Vagabond. Her kan du følge min rejse rundt omkring i verden, og der er indtil videre mere end 200 episoder, der ligger klar til at lytte. Du skal bare søge efter Radio Vagabond lige her, hvor du lytter lige nu. God fornøjelse med dagens telefonjoke. Lars Kruse. Ja, goddag. Det er Martin. Jeg ringer ned fra Ågård Kro. Ja, hej Martin. Hej. Har du snakket med Jesper hernede? Nej. Det hele det koger hernede. Ja. Jeg ved ikke, har du hørt om den vandskade, vi har haft? Nej. Ja, det er helt skidt. Nej, for helvede da. Jo. Og det kommer altså til at influere på din fest i morgen. Hvordan det? Vi bliver nødt til at rykke ud i et telt. Det er kraftigt, ikke glad ved at høre dig. Jeg ved ikke, hvad jeg ellers skal gøre, fordi vi kan ikke være inden døre. Vi får sat et telt op ude på plænen her i eftermiddag. Det bliver jo pissekoldt. Ja, så altså, det er muligvis en god idé at sige til dem, at vi skal sætte nogle varme trøjer med. Selvfølgelig skal vi nok sætte nogle varme kanoner op. Men vi er jo i november. Det var satme ikke ret at høre det. Hvad er det for noget, du har arrangeret af musik? Det var noget med en spillemand og et orkester. Ja. Spillemanden kan vi sagtens få plads til, men orkester, det kommer til at knive. Jamen, det duer slet ikke det her. Det duer slet ikke. Altså, jeg skal have det orkester på. De kan ikke være inde i teltet. Jamen, så må I fandme skaffe større telt. Vi har prøvet alt. Det kan ikke lade sig gøre. Altså, vi kan sætte dem op udenfor, men det er jo ikke meget ved. Jamen, jeg kan jo ikke holde en fest for helvede. Jeg kan da ikke holde en fest uden musik. Vi kan sætte en CD-afspiller op. Nej, det nægter jeg simpelthen. Jamen, det er jo helt forfærdeligt, det her. Det er jo nødt til at aflyse, så. Ej. Jamen, det er jeg da. Vi kan kraftigt, man ikke være i et telt i november måned. Nej, men det kan vi da ikke. Altså, folk, de vil jo sidde og pisse frys. Og uden musik, hvad... Du kan jo heller ikke aflyse nu, fordi vi er fuld gang med at lave mad, eller har indkøbt alt det, der skal bruges. Jeg kommer ud forbi. En anden ting, det er, at vi kan heller ikke holde det til den samme pris, fordi sådan et telt, det koster. Ja, det er godt. Nu tager du pis på mig. Ja, det er altså rigtigt. Jeg kommer ud forbi og kigger ud af. Hvorfor gør du det? Ja, fordi jeg tror, jamen, det gør jeg. Altså, det her, det er en dårlig joke, så... jeg kommer ud og kigger på det. Ja, der er ikke så meget mere at snakke om. Du, jeg smutter. Hej. Lars Kruse. Hvorfor smider du røret på, Lars? Jamen, jeg kommer ud og kigger ud ved. Vi har ikke så meget mere at snakke om. Jamen, du skal da ikke bare knalde røret på. Det er da noget mærkeligt noget at gøre. Jamen, det vi har ikke mere at snakke om. Jeg kommer ud og kigger, og så snakker jeg med Jesper om, hvad vi går ved det her. Der er ikke så meget mere at snakke om. Og jeg sidder på mit arbejde, og jeg skal videre. Ja, okay, men jeg tror ikke, dit arbejde har noget imod det, for det er nemlig alle dine kollegaer, der har rottet sig sammen imod dig. Ja, det kunne jeg forestille mig. Det kunne jeg forestille mig. Goddag, jeg hedder Palle Bo. Ja, det kunne jeg godt høre. Ja. Jeg begyndte at snakke om, at det blev dyrere at have fast i telt. Der er faldet ting, der skulle da lige pludselig blive glad. Hold kæft, man, jeg var ved at få et hjertestop. Telefonjoke-podcasten er sponsoreret af Hotels25.dk, altså hotels25.dk. Det er et meget smart apparat. Den søger en række af de helt store hotelsøgesider i én enkelt søgning og finder den skarpeste pris på hotelværelser og hostels og andre steder overnat. Så hvis du skal ud og rejse, enten i Danmark eller til udlandet, så prøv lige at tjekke, om ikke jeg har ret, at den virker ret godt. Hotels25.dk. Jeg hedder Palle Bo. Vi ses lige pludselig.